Sådan der. Hej alle sammen til den her video. Og en af mine venner med, som hedder Julian. Hej. Ja. I dag er vi inde i Fortnite og skal bygge en skybase. Er du klar på det, Julian? Ja, det er jeg virkelig. Okay, det bliver fedt. Så vi skal bare have en masse mats og... Dræb alle. Yep. Og så skal vi jo selvfølgelig have en grappling hook eller sådan en ninja halløj. Og da den sidste, når der er et duo tilbage, så hopper vi ned og prøver så om vi kan vinde, okay? Ja. Så det er planen. Ja. Også alle sammen, hvis I kommer til at lide den her video, please like. Det er rigtig godt, fordi alle de videoer er lavet, så rigtig må I gerne subscribe. Ja. Så der plejer at lande nogle Tommy. Ja. Okay, så vi går så efter op på den der klippe, eller hvad? Ja, det er det. Men lige hernede er der en masse mursten og træer. Ja. Okay. Og der er en zipline. Sådan lige deroppe. Ja, der er et duo. Det plejer der normalt at være. Er det Battle Royale? Ja. Okay, jeg skal nok gå lige op ovenpå ham her. Du skal hurtigt have en gun. 24. 35. Shotgun. Død. Der var en anden, der landede. Han er over derovre et eller andet sted. Lad os lige på hans place. Jeg kommer til at gøre så han fortryder, at han trykkede ready på ready-knappen. Jeg får kun shotguns. Han skal ned. Og Jul over på den her NPC, og så køber jeg lige nogle sådan nogle bounce pass mini-version. Okay. Til os, så vi kan overleve det. Det er fint. Køber de 2 stykker af dem. Tommy, kom. Ja, der er nogen der fighter, kan jeg høre, men vi skal ikke fight. Skal jeg tage dem? Ja. Okay. Så vi begge to overlever skybase. Far noget metal her, Tommy. Ja, de er der kommer nogen. Der kommer nogen der med zipline. Jeg kan ikke finde noget at ramme. Jeg er lort. Pickaxe ham. Jeg tror du laver mig, der tror pickaxe mig. Træk det nu. Der var 2. Tommy. Et eller andet sted. Jamen, jeg dræbte begge 2. Nå. De var herover, og de kom ikke langt. Jeg har sådan en agtig kuffert, den der kuffert. Der kommer endnu en, Tommy. Men Tommy, bare der. Den der kuffert. No way. Er du klar, Tommy? Jeg er kuffert. Kom, Tommy. Den dør. Altså. Det er også bare sådan en... jeg fik en mecha, Tommy. Tommy, vi har en rift. Sådan en der, den er en, jeg ikke om vi skal bruge. Her, tag det op begge. Der er en rocket, tak. der hvis du vil have. Ja. Skal jeg bare smide kufferten? Det er ikke. Ja, jeg smider bare kufferten. Jeg tror ikke, vi skal bruge den til en skybase. Skybase. Ja. Der er nogen, der fighter nede i den der by. Nej. Det er alt for besvær af fighten til dags. Hvis jeg ser nogen til dags, så er det bare korte, 3 streg. Fuck så mig ikke. Og så er jeg bare... Så kommer toget.
Eller kommer til snart. Ja. Har du... Tommy, hvad for noget loot har du? Jeg har sådan noget skrald loot. Jeg har sådan en Iron Warrior Hyper og en grå kontra. Ja. Og hjælp, prøv at komme her, nu skal vi vise dig træk. Prøv at se. Ja, jeg kommer. Læg lige her. Der er chests ovenpå. Så prøv at se lydet. What the... Der er chests ovenpå den. Ser helt sygt ud. Vil du have noget pizza, jo? Nu er det Ninja Turtle pizzeria. Nice. Skal jeg så bare holde på noget? Jeg tager lige nogle shockwaves. Jeg spørger Tommy, solen kommer. Bare lige tage det der nu. Ja, det er nej, vi kan stadig komme... Nej, vi kan ikke komme over. Vi går bare over på det der jern. Jeg har 494. Jeg trim. Nu går vi her og sådan farmer mursten rundt omkring. Og der så er mursten her. Okay. Godt. Tommy, har du ikke set de der skilte, hvor der står, hvor der er sådan en banan på, og så står der missing? Og ja, det er Pili. Han er blevet kidnappet alle sammen. Like lige, hvis vi skal redde Pili. Ja. Altså like for redde Pili. Ja, eller subscribe. Ved du hvad, gør begge ting. Okay. Ja. Og det ved godt meget rigtigt. Like and subscribe. Yeah. Tommy, ved du hvor mange subscribers du har lige nu? Jeg har kun 2. Det er også fint. Altså du har også først lige startet i hvad i går? Ja, det her det er min anden video. Så alle sammen derude, de 2 subscribers jeg har, er nogen der er kvinder. Så hvem er det der har subscriber? Som ikke kender mig, det er Vandled. Det er Vandled hedder de 30 subscribers der er derude. Jeg klipper lige ind til Vandled for mig lige fuldt alt. Så vi ses som det er sket. Hej alle sammen, og vi er tilbage. Vi kommer til at starte sådan herover med vores skybase. Tommy, der er nogen på mig. Kommer. Jeg tror de er gode. Ja, de er gode, de er rimelig gode. Så skal vi bare væk fra dem. Jeg skal nok, jeg kommer over til dig. Jeg har lige brugt 2 af mine launch pad ting, men nu har jeg en tilbage, og det er den, der redder mig fra... Nu brugte jeg lige nogle af mine mats, men jeg har fuldt. Fuck, de kommer. Tror jeg. 13. Har du noget shield? Jeg har ikke noget shield. Fuck lige meget. Der er en fest der. What? Jeg kommer. Død! Jeg skal lige... Yes! Jeg er lige ved dig. Nej! Et liv tilbage. Et liv tilbage. Sindssygt. Det er sindssygt. Tommy, jeg har medkit til dig. Det har jeg også. Okay. Bare hold det. Nej, bare hold det. Du kan tage. Ja. Men Tommy, der er en sniper! Og jeg synes, vi skal skyde derfra. Der er også en sniper her. Godt. Er det en lille en, eller hvad? Jeg skal have nogle sniperskud. Det er det eneste, jeg går efter, sådan. Jeg har sådan her, Tommy. Prøv lige. Så en af dem her. Medkitsene. Ja, jeg er lige drømt. Jeg har den der... Ja, godt. Nej, bare tag det selv, Tommy. Tag det selv.
Og Tommy, vi skal i hvert fald ind i zonen. Vi skal snart bygge på Skybasen. Lige her. Begynder vi. Eller hvad med der? Hvad med der? Det er faktisk Der er lidt op på. på. Og så måske når zonen kommer mere lidt, og den tæller for 1. Men jeg tror den snart. Men Tommy, jeg skal lige hurtigt få noget her. Sådan. Så begynder vi. Jeg bygger ikke alt for hurtigt, fordi. Selvfølgelig ikke, fordi. Ja. Fordi så er det lidt svært at se. Vi skal også bare lige passe på, hvis der er nogen, der skyder sådan noget. Ja, har du en quad? I fra starten. Jeg har 3 her, Tommy. Du kan få 2, fordi. Bare tag dem alle. Jeg har også en. Nå, bare det er fordi, jeg har en af de der ninja-halløjse. Saber de der for Fortnite. Ja. Og så nu hvor du nævner Ninja Turtle. Alle sammen der ser med, ikke? Vil I have mig til at lave en video om at prøve alle Ninja Turtle ting? Skriv lige det ned i kommentarerne, for det vil jeg rigtig gerne. Shit, zone. Den ændrede sig. Tommy, jeg var lige ved at falde ned der. Ja, jeg står bare her. Men hvad? Lige meget. Måske skal vi ikke helt op. Eller, jo. Der er nogen lige dernede. Men hvad? Jeg kan ikke bygge. Der står jeg godt kan bygge. Jeg faldt ned. Fuck. Det er de der med... Tommy. Der er en go-kart her. Jeg tager den. Jeg bygger dig op på vejen. Bare skynd dig. De kommer. Jeg er et liv. Jeg blev snipet efter. Shit. Jeg kan ikke se, hvor de kommer fra. Tommy, jeg skal nok holde. Har du noget shield? Eller skal du selv bruge? Kom. Her. Tommy, tag de her crash pads til at rotere. Kom. Vi går over til den der bil herovre. Vent, er det din? Ja, det tror jeg. Har du købt det der? Nej, jeg fandt den bare. Ellers skulle det være sindssygt. Pis. Ellers skulle det være sindssygt nice. Shit. Det gør. Au. Bro, de er efter os. Du skal lave den sygeste comeback for en skybase her. Hvis vi ikke dør på den her, som jeg tror vi gør. Jeg nåede at bygge en væg, men den... Hvordan? Tommy, jeg gemmer mig lige herovre i den her. Jeg skal nok komme tilbage til dig. Bare tage udkartet. Jagter. Det sidder sikkert camper. De fighter nogle andre, tror jeg. Der var en, der gik der. Måske kan jeg gå på de ripkarter nu. Ja, det gør jeg bare. Når jeg bliver rebuild, så prøver vi bare at farme alt det, vi kan. Okay? Du skal prøve at få fuldsten og... Jeg skal nok give dig nogle af mine match, hvis du ikke... Vi skal bare prøve at have fuldsten og fuldstræ, okay? Eller bare en... Gør det herovre. Det er jo i zonen, hvor meget tjekker den på? Du tjekker på en. Men jeg tror, den kommer til at tjekke op med det. Det er lige ved siden af.
Godt. Den skal Okay, godt vi være har mange kills. Du kan gå op til det der hus, det hvis... ene. Nu tager jeg mit loot, ikke? Og jo, har du Ja, dit Tommy, jeg giver dig lige... ja, jeg giver dig lige nogle skud. der var nogle match, jeg allerede havde. Gem dig. Her, Tommy, der er en sniper. Det er han sniper mig bare lige headshot. Jeg tror ikke, det er ved gamer. Ej, tror jeg heller ikke. Åh. Så er det hele tiden, Den så jeg ikke lige komme. nej. Er det ready up eller return til lobby? Hvad? Jeg skal lige return to lobby hurtigt. Okay. Alle sammen, jeg laver lige et hurtigt klip, og så er jeg tilbage. Okay, alle sammen, jeg er tilbage. Og det gik ikke super godt. Men hvis I vil have en part 2 Skybase Fortnite, så ser I lige til, okay? Skriv ned i kommentarerne part 2. Fordi det gik ikke så godt, men please, hvis I vil have en part 2, skriv det ned. Ja? Men det var egentlig alt for den her video. Så vi ses bare. Hej hej.